Goddag, goddag. Så har vi den 27. november 2018. Og jeg hørte lidt, tilfældigvis, lidt om stoicisme på YouTube forleden. Da det er en af de der sådan lidt mere, skal vi sige, dunkle områder af filosofiens historie. Altså, hele afslutningen fra antikkens Grækenland og så frem til, ja, så godt som til oplysningstiden, er også en relativt dunkel for mig, ikke? Kender sådan hovedtrækkene og sådan, hvor ved, hvor jeg skal søge for at finde noget, som kan hjælpe mig videre i min tankegang. Men man kan altid finde nogle små godbider hister her, og det der er sjovt for mig, synes jeg, ved at være, altså, at læse gammel filosofi eller andres filosofer, det er, at man får gerne en, altså, der er mange ting, som man som regel ikke sådan, nå ja, men det har jeg en bedre forklaring på, eller det har en bedre filosofi omkring, eller det ser jeg også, men ja, der mangler noget der, eller sådan. Men nogle gange så får man også lige finpudset lidt ved sig selv, synes jeg, at man, når man får andres indfaldsvinkel til noget, deres måde at angribe det på, deres måde at se noget og vægte det, eller betragte det som vigtigt eller ikke vigtigt, eller sådan. Og der er selvfølgelig altid nogen, altså man skal altid være opmærksom på en kvaliteten af en filosof, vil jeg sige, og det jeg snakker om er, når jeg snakker om kvaliteten af filosof, så mener jeg, om man er agendadreven, det vil sige, og det er typisk noget med, om den filosof tilfældigvis i gåseøjne argumenterer for, at det der er den herskende, hvad skal vi sige, magtstruktur og religion og så videre, at det er det bedste, det er den bedste måde at gøre det på. Det vil sige, så altså en filosof skal være skeptisk, og hvis ikke de er skeptisk over for den største magtstruktur og eller den fremherskende religion, jamen så er de næppe den bedste filosof at søge hen til. Fordi så er der nogle afgrænsninger, hvor filosofien ikke må gå hen. Der skal myterne bare sige, sådan er det bare agtigt, ikke? Og det prøver jeg helt til at holde øje med. Jeg tænker meget over, når jeg læser noget, at jeg æder det ikke bare som det er. Nå, jamen, det lyder meget rigtigt. Nå, jamen, det er det. Jeg forholder mig hele tiden til, om jeg er ekstremt skeptisk overfor, altså, de ting, som jeg har accepteret som valide, eller hvad skal vi kalde det, er jeg også skeptisk overfor, men dem har jeg trods alt sådan, okay, dem kan jeg ikke selv arbejde mig ud af, så er jeg nødt til ligesom at acceptere det på en eller anden måde, ikke? Altså, så skal det med i porteføljen i hvert fald i en eller anden forstand. Om end det kan være, at man er så stadigvæk skeptisk, men man har det med i sådan en slags, det her skal jeg lige arbejde med, ikke også? Nogle gange er det også meget rart at kigge på historien for ligesom at se, hvordan har de, altså, hvor er man gået fejl, eller hvor har man, hvordan har det udviklet sig igennem tiden, og hvad har de sagt, dem der har været fremværsende, og hvilken grund har de måtte haft til at sige det, eller hvordan så de verden, eller det her, ikke? For man kan lide det eller ej, så er filosofien på mange måder filosofernes historie, og ikke filosofiens historie. Fordi filosofien har i tiden været afhængig af, hvilke filosofer der var til at forklare, hvad filosofi er. Og sådan har det været i bølger med særligt fremherskende grene af filosofi, som så er blevet den dominerende metode, eller måde at se tingene på, ikke? Og der er en fremherskende metode nu, som er, altså, totalt agendadreven i den form, at filosofi, det er noget, som man skal have et stykke papir på af dem, der hersker over dig. Og at når du læser filosofi, så lever du, altså, så alle andre mennesker, som ikke læser filosofi, eller ikke læser noget, eller studerer noget, jamen, de bliver tvunget til at betale for, at du kan læse filosofi. Så, altså, det er gennemkorrumperet, og det er agendadrevet, ikke? Så bliver det ikke meget værre, vel? Altså,
så bliver det ikke meget værre. Selv, og i den forstand kan man jo drage parallellerne tilbage til stoicismen under den, sådan den romerske og græsk-romerske periode, hvor stoikerne som vokser ud af den græske tradition. Men den bliver formstøbt efter de behov, der er. Fordi den romerske effektivitet og den romerske magtstruktur levner ikke sådan rigtig så meget plads til at føle, at du kan ændre slagets gang, eller hvad hedder sådan noget, lidt ligesom vi har nu, hvor alting er inficeret med velfærdsstat. Så altså, du kan ikke gøre noget ved det. Altså, det er fuldstændig uden for din kontrol, det der foregår. Du har intet indflydelse på den velfærdsstat, som det hedder, som bare moser hen over dig, hvis den har lyst til det. Og lige sådan var det lidt under den stoiske periode, hvor den romerske magtstruktur var så altdominerende, at hvis man skulle filosofere, så skulle man vende indad. Fordi der var ikke noget af det, der var uden for dig, som du havde nogen som helst kontrol over. Og det er en god grund til at sige, fordi to af de mest kendte stoikere, der var også en græker, der hed Epikur, men der var en slave, når jeg kender ikke de nærmere sådan, hvad skal vi sige, historiske fakta, men en slave, som hed Epictetus eller sådan noget, som havde skrevet en stoisk filosofibog. Og så er der den romerske kejser Marcus Aurelius, som var i på den anden side af Kristi fødsel, altså op i omkring 100-150 år efter Kristus eller sådan noget, den stil der, som jeg lige husker det, som var måske den mest kendte stoiske filosof. Og man kan sige, hvis man vender filosofien indad, så er vi alle sammen ens, jo, ikke? Altså, i den forstand, det er det samme, vi arbejder med. Altså, vi kan ikke ændre på det, der er uden for os, fordi det er låst fast i den her struktur. Så det kan vi lige så godt lade være med at tænke på. Altså, fordi det er romeriet, og så er det det, ikke? Så er det agtigt. Men hvis jeg vender blikket indad, hvordan kan jeg så lære at håndtere de følelser, jeg har? Altså, hvordan kan jeg gøre mig til en ædel person, eller en værdig person? Hvordan kan jeg kontrollere mine emotionelle, skal vi sige, hvad hedder sådan noget, ansporelser til at gøre ting, som ikke nødvendigvis er godt for mig. For der er ikke nogen, der siger, at fordi du har lyst til at gøre noget, at det også nødvendigvis er godt for dig, eller noget, der i det lange løb gør dig lykkelig, eller glad, eller giver dig en kvalitetsfølelse af dit liv, giver dig livskvalitet. Det er der overhovedet ingen garanti for. Det er en af pejlepunkterne i filosofi, det er, jamen, grunden til, at man filosoferer, det er, at man ikke bare lader sig føje af sine impulser. Det var det ord, jeg ledte efter, ikke? Man kan have masser af impulser, som, og jeg har selv, jeg arbejder selv med mine impulser til ditten og datten og tredje og fjerde, som ikke nødvendigvis er velovervejet. Og det bruger jeg selvfølgelig filosofi til at hjælpe mig med. Fordi jeg har erkendt, eller det er nødvendigt at erkende, at mine følelser kan jeg ikke stole på, er velovervejet. Fordi det er de ikke. Følelserne er noget, der kommer før, ligesom Hume snakker om. Følelserne dirigerer dit rationale. Det fortæller dig, hvad du skal være rationel om. Men hvis du lader følelserne dominere rationalet, ikke at du bliver irrationel, for det mener, at det eneste, der er irrationelt, det er moral. Selvom det er udarbejdet efter en rationalitet, så er det stadigvæk en irrationel mentalitet. Men lad det ligge. At vende blikket indad
lidt ligesom Kant gør senere, bare under nogle lidt andre forudsætninger, er at kigge på en slags, ikke at være sådan, for at opdigte en kategorisk imperativ eller noget i den stil, men for at kigge på faktisk din emotionelle, altså et eller andet sted er det en forløber til Hume, kan man godt sige. Altså jeg synes stoicismen er interessant på mange måder, fordi det er en meget tidlig indadvendt filosofi. Altså det er den første rigtige sådan indadvendte filosofi, hvor man ligesom gør op med, at den der aristoteliske, at man skal bare, du ved, studere verden, så ved man, hvordan det hele det kører, ikke? Altså den empiriske filosof, hvor stoikerne er meget mere sådan, jamen, jeg kan ikke ændre på noget alligevel, der er det magtstruktur, som holder mig i sådan et gridlock, hvor jeg bare hænger fast i det her, så jeg er nødt til at søge indad for at finde nogle forandringer. Altså det jeg kan ændre er mig selv og min måde at tænke på. Jeg kan ikke ændre den verden, som min krop den er i. Og det er selvfølgelig pissefarligt. Det er en pissefarlig filosofi på det punkt, men den er spændende i og med, at den er vendt indad, og at man vurderer, hvad er det, der foregår inde i mig, som har betydning for, hvordan jeg opfatter mit liv, og hvordan jeg føler mit liv, hvordan kvaliteten er af mit liv. Og det er en vigtig del, og det er jo det, som altså, Sokrates var du ved, skeptikeren, ikke? Hvor man kan sige, stoikerne er ikke så mega skeptiske. Altså, de er mere sådan, de er mere apatiske i forstand, ikke? Det er, altså, om du dør i morgen eller om 100 år, det er, altså, det kan du ikke ændre på alligevel. Det er lidt sådan en, hvad kalder man sådan noget? Jeg ved ikke, om man kan kalde det deterministisk. Altså, at din krop er deterministisk, men din mentalitet er ikke. Det kan du selv, altså, stoicismen er måske sådan en form for dobbelt parløb mellem den fri vilje til at tænke over sit liv og ændre sin mentale tilstand, mens din krop lever i det ydre, som er deterministisk. Det som Epictetus og Marcus Aurelius har til fælles, det er, at når de søger indad, så er der ikke nogen forskel på, om du er slave eller du er kejser. Og et eller andet sted kan man godt, altså, det er lige før, det er sådan, du ved, det er Spartacus, eller sådan slaven og kejseren, der mødes, ikke? Gladiatoren, eller sådan. At det er slaven, som er på lige fod med kejseren, når det kommer til filosofi. Når man vender blikket indad og kigger på sig selv som person, så er det samme, man gør. Du har ikke nogen højere, eller bedre, eller større, eller større, bedre menneske, fordi du er slave, end om du er kejser. Så i det mentale, der er vi alle sammen ens, på en eller anden måde, for en stoikeren, ikke? Og for stoikeren gælder det bare om at finde ud af at håndtere sine følelser på en måde, sådan så der er balance i sagerne. Og når de er i tvivl om noget, så plejer de, i stedet for sådan i dikotomien at sige, jeg er nødt til at finde ud af, hvad for noget er det, der er rigtigt. Så plejer stoikeren, og det mener jeg, den fundamentale essens af at være stoisk, det er, at stoikeren finder ud af en måde at få begge dele til at fungere. Hvorimod en rigtig filosof i mine øjne vælger, hvad der er mest rigtigt, og går efter det. Stoikeren siger, jamen, der er dem, der siger, der findes en Gud, dem, der siger, der ikke findes en Gud. Jeg kan ikke sådan sige, at der ikke findes en Gud, men jeg kan heller ikke sige, at der findes en Gud, så jeg er sådan lidt agnostisk midt imellem, og sådan lidt, nå ja, men altså, jeg accepterer måske, at der er guder, men jeg gør ikke så meget ud af det. Eller så finder sådan en eller anden form for blævret middelvej der, hvor man ikke rigtig sådan tage stilling til det, synes jeg, ikke? Og det er en af grundene til, at jeg ikke kan lide stoicismen. Den kommer ikke rigtig videre, vel? Den sidder og bliver sådan lidt navlepillende og sådan lidt en lille smule selvfed, egentlig, ikke? Den sidder og bliver sådan lidt selvfed. Altså Marcus Aurelius, som skriver en bog til sig selv, fordi
Altså, ja, fordi hvorfor gør han det? Altså, for det første er han selvfølgelig kejser over, altså den ultimative diktator over det største rige i antikken, ikke? Altså, det er jo vanvittigt. Altså, samtidig sidder han og filosoferer over, hvordan det er at være et ordentligt menneske, kan man sige. Ikke? Eller i hvert fald være et selvransagende menneske, som prøver at skabe en balance og have en form for etisk tilgang til tingene. Samtidig med, at han sidder og er komplet diktator. Hvorfor? Hvis altså, problemet med stoicismen er, at det bliver bare noget med, at man sidder og kigger indad. Man går aldrig ud og agerer i verden og prøver at argumentere for at lave ting om eller forbedre noget. Man accepterer bare, at det, der er uden for en, er, som det er. Og så prøver man at få det indre til at passe til det. Der er jeg meget mere sådan ekstrovert i den forstand. Ja, ja, du skal da kigge på, selvfølgelig, hvordan du selv fungerer og hvad du har illusioner. Men det betyder sgu ikke, at du ikke skal gå ud og fortælle verden, hvad du mener er rigtigt. Og prøve at få den til at indse, hvad det er, der er galt, og hvorfor. Altså, når man kigger rundt og ser, hvor mange mennesker, der dør. Fordi der er nogen, der render rundt med våben, og mener, de har ret til at rende rundt med våben, osv. osv. Det kan ikke passe i en eller anden etisk system, hvor det, altså, lige meget hvordan og hvorledes, når folk de bliver truet på livet for at aflevere deres penge, så kan det ikke være etisk. Det kan det bare ikke. Og det kan man ikke bare sidde ind om. Jeg kigger bare ind i mig selv, så er jeg filosof. Det er ikke godt nok, vel? Og det er, stoicismen er den perfekte filosofi for en offentlig ansat, ikke? En offentlig ansat filosofiprofessor, eller en eller anden, som arbejder militæret, eller sådan noget, ikke? Den har så lidt af den der stoiske, jeg lader mig ikke påvirke af mine følelser, jeg er en, hvad laver du? Snakker lidt til mine medbilister. Jeg er en Terminator. Måske ikke helt, vel? Men det bliver hurtigt noget med, at man bliver en kold og kynisk skid, ikke? Måske ikke kynisk, men i hvert fald kold. At man, du ved, man skal ikke man skal endelig ikke lade sine følelser komme til udtryk, vel? Man skal ikke føle fred, man skal ikke føle glæde, man skal ikke føle noget som helst. Eller i hvert fald ikke vise det. Fordi så ellers er man jo ikke rigtig god stoiker, vel? Så det er den stoiske tro, eller den stoiske holdning er, at man er sådan urokkelig. Sådan man er en søjle af stabilitet. Og baseret på, at man har kontrol over sine følelser, ikke? Og det er der bare ikke nogen mennesker, der har på den måde. Altså, hvad med, at de er fuldstændig blevet afstumpet i deres følelsesliv? Ja, så kan det godt virke, som om de har kontrol over deres følelser. De har bare fået deres følelser emmet så meget, så de ikke kan mærke dem længere, ikke? Og stoikerne er en agendadreven filosofi, det passer så godt med det magtstruktur, der er under Romerriget, ikke? Så, og sjovt nok, når Romerriget bliver gjort kristent, jamen så er det lige pludselig de kristne filosofer, som er fremherskende, ikke? Sjovt nok er det det, ikke? Og kommer til reformationen, og staten begynder at blive en ny magtstruktur, så er det sjovt, at alle de filosofer, der elsker staten, der kommer frem, ikke? Altså, det er den samme historie igen og igen og igen, ikke? Og lige så snart man har det, jamen så er jeg dybt mistroisk, ikke? Jeg er ekstremt skeptisk over for, hvad der bliver sagt, ikke? Og det skal man også være. Det første gang, der kommer noget, der ligner noget, som er at starte på en frisk, det er med Descartes og oplysningstiden, ikke? Hvor man laver en ny Sokrates, ikke? Man er så bare ikke lige helt frisk på det der med religionen og fjerne den helt, vel? Det skal man lige have plads til, så det skal man lige holde sig for øje. Den første rigtige filosof, der er fuldstændig rendyrket efter min mening, det er Hume. Og han er den filosof, jeg stoler mest på. Hvad skal vi sige? Når han skriver et eller andet, så har jeg en følelse af, at jeg bliver oplyst. Fordi han er dybt skeptisk over for alt. Og han er virkelig, efter min mening, den moderne form for Sokrates, ikke?
Hvor Descartes bliver sådan lidt mere, han kan jo godt lide sin matematik, og han kan godt lide at religion, og han kan godt, altså han har også lidt en agenda, Descartes, ikke? Uanset hvor skeptisk han er, så vil han gerne nå frem til noget bestemt, som skal det skal vi vide, det her, ikke? Hvor Hume er fuldstændig ligeglad. Han er skeptisk over for alt. Og det er vejen frem, efter min mening. Det, som jeg snakker om, det her med ind til rundkørselen og ud igen i en tidligere podcast, det var den der med, at du skal barbere alt væk. Altså, og det kommer uværligt. Hvis du er en ordentlig filosof, så vil du være kritisk og skeptisk. Så stiller du spørgsmålet om, okay, jeg tror, jeg ved det her. Og det, du skal nå ind til, det er, hvad er det egentlig af fundamentet i min filosofi? Jeg går ud fra, at det her, det kan jeg vide. Så skal du sige til dig selv, hvordan ved jeg det? Hvordan ved jeg, at jeg kan vide det? Er det et axiom? Eller kan vi have, du ved, a priori viden? Hvis man ikke ved, hvordan man har fundet ud af, at man ved det, eller man har besluttet sig for, det er jeg nødt til at sige, at jeg ved det her, for at kunne komme videre i min filosofi, så er man ikke nået ind til kernen af sin filosofi nu, så er man stadigvæk, så skal man passe på med at slynge om sig med, at man ved din og datten og noget tredje og noget fjerde, fordi hele fundamentet, man står på, er man ikke sikker på. Der er måske aldrig noget, der er absolut sikkerhed, i kraft af, at vi lever i den begrænsede, skal vi kalde det, verden, som vores bevidsthed er, men det er alt, hvad vi har. Så den form for sikkerhed, vi skal have for at kunne filosofere, den skal være urokkelig i den verden, vi lever i. Og på den måde er det indadsøgen at filosofere det hele taget, er selvfølgelig, altså, det er en vigtig del, og det er alt respekt for historikerne på den vis, at de filosoferer, selvom der er den her, altså, de eneste, der kan tillade sig at filosofere, det er dem, der er i hver sin ende af magtstrukturen, ikke? Det er slaven, der er længst nede, for hvem det ikke kan blive værre, kan tillade sig at filosofere, fordi det er lige meget, hvad der sker. Jeg bliver alligevel dræbt i en gladiatorkamp i morgen eller et eller andet, ikke? Og så kejseren, der sidder deroppe, og ingen kan røre ham. Lige meget hvad han, altså han kan beordre, du ved, 10 kvinder til at pusle om ham om natten, hvis han har lyst til det, ikke? Eller, du ved, oceaner, mad og vin og godter, og du ved, tage på rejser og ligge og flyde, eller tage ud og lave et slag mod nogen, hvis han har lyst til det. Han kan godt lide, hvad fanden han har lyst til. Han dominerer fuldstændig, han er den. Så, men det er alle dem inde i midten. Dem, der har travlt med ham, og du ved, gebærte sig i den her magtstruktur, som er opholdt af det, som ikke er filosofiske. Ja, det er altid dem, som er i yderranden og gerne nederst i hierarkiet, som er de ægte filosofer. Det er dem, der siger, nu kan det ikke blive værre, det her, mand, ikke? Altså, nu kan jeg lige så godt fortælle verden, hvad den lavede af, ikke? Hvorimod dem, der er i det, har noget mistet ved at sige sandhed. Det har de ikke, dem, der, altså man kan sige, Marcus Aurelius, hvis der er nogen, der er mellem slaven og Marcus Aurelius og noget at miste, så er det Marcus Aurelius. Selvom han er den største kejser, så er han jo ikke længere væk end en kniv i ryggen, vel? Altså, han er ikke mere sikker, end at der kommer en og dolker ham, vel? Altså, hvorimod slaven, ja, altså, de er dejlige, et eller andet sted er de jo dejligt fri for at tage højde for konsekvenserne af deres filosofi, fordi det kan ikke blive værre end det, der er. Og de skal alligevel snart dø, så kan de sgu lige så godt filosofere, ikke? Hvis de er i stand til det. Så spørgsmålet er, hvem der er mest fri? Marcus Aurelius som den ultimative diktator, der har alt, der kan alt. Og så slaven, som ikke har noget som helst, men har friheden til at filosofere. Hvem er mest fri egentlig, ikke? Så det var en lille snak om stoicisme og mine tanker om det. Så jeg håber, du kan bruge til noget. Vi ses næste gang.